I dag skal vi lave nogle armbånd, som dem jeg har på her. Jeg har fundet lidt elastisk smykketøj, som er nem at bruge, når man skal lave smykker. Der er ikke noget med, at man skal lave en lås først eller noget. Nogle perler, de er købt i Tiger. De var så i forskellige farvesystemer over den her, da jeg købte dem, men det her, det er jo hvad der kan ske. Så har jeg sat mit smykketråd igennem en nål, og der binder jeg lige en sådan en firedobbelt knude ned i enden, for at være sikker på, at perlerne ikke ryger ud. Så. Så jeg vil jo ikke lave et ligesom dem, jeg har på, men lige et lidt andet mønster eller farvespil. Og jeg tror, jeg går med, at det skal være for eksempel en grøn. Og en grøn mere, hvis jeg nu laver to af den grønne, en af den gennemsigtige grønne, en af den blå, så bliver det to grønne. En gennemsigtig grøn og en blå. Det tror jeg går med. En grøn, gennemsigtig grøn og en blå. Det er så dejligt at arbejde med det her elastisk smykketøj. Jeg har nemlig, jeg er lidt fummelfingret, så det med at skal lave en lås, det der er faktisk et låsesystem og noget trøje med i den her lille boks med perler, som jeg har købt. Men jeg vil altså hellere arbejde med det her smykketøj. Men hvis man nu køber den her perleboks, jeg tror den kostede 20 eller 30 kroner i Tiger. Så ligger der altså smykketøj her i. En grøn. Og en lysegrøn. Og en blå. Lysegrøn. Og en blå. Så på den her måde går det jo faktisk ganske hurtigt, inden man har så et armbånd. Og jeg er lige i øjeblikket, da jeg bare helt vildt med de grønne farver, så alting bliver grønt herhjemme lige i øjeblikket. Alt fra kurve til billeder og ja, nu også smykker. Grøn. Jeg sidder herinde i mit kreative hyggerum i mit hjem, hvor vi bor.
Og vinduet er åbent, og solen skinner, og fuglene fløjter, og det er simpelthen så dejligt. Det er jo lige til at blive i godt humør af. Og så synes jeg simpelthen, det er så hyggeligt at sidde og hygge mig med noget, kreativt at lave. Det behøver ikke være svært alt sammen. Det kan godt være noget let som den her, der ikke tager så lang tid at lave. Så er der også noget med, at jeg lige skal måle, at den passer til min arm. Eller mit håndled. Ah, den er ikke helt stor nok endnu. Det skal lige have lidt mere. Lidt flere perler på. Grøn, og en lysegrøn og en blå. Så ser vi her, om den ikke er ved at være der. Jeg tror lige, den skal være lige lidt længere. Lige en enkelt portion mere af den grønne. Den grønne og den lysegrønne og den blå. Så sætter jeg min nål her. Skubber den lidt ind i elastikken her for enden. Binder den sammen. Strammer en lille smule, så elastikket det kan få lov til at sætte den til hånden. Sådan der. Binder godt. Fire til fem gange, tænker jeg. Så plejer det at holde. Så var det et til samlingen. Jeg håber, du blev lidt inspireret i dag til at lave et lille armbånd. Det tager ikke så lang tid at lave, men det er ganske hyggeligt. Og så er du pynt på til resten af dagen. Rigtig god fornøjelse, og tak for i dag.